Hej, jeg hedder Leif, og i den her video, der vil jeg fortælle dig om, hvorfor jeg valgte at købe lige præcis en Tesla, og ikke en af de rigtig mange andre nye elbiler, der findes på markedet. Jeg vil også fortælle dig lidt om, eller faktisk gennemgå, købsprocessen. Hvordan fungerer det fra start til slut, når du går i gang med at bestille din Tesla, og til du får den udleveret. Og så har jeg lige en opfølgning på den sidste video, jeg lavede, hvor jeg snakkede om sådan noget, man kunne komme på forruden, så vandet det prallede af. Der var det jo ikke regnvejr, men nu har jeg været ude og køre i regnvejr. Det men jeg faktisk gerne vise dig, hvordan det virker. Nå, men lad os komme i gang. Nå, men jeg kan jo lige starte med at sige, hvad det er for en Tesla, jeg har købt, fordi de ligner jo hinanden alle sammen, synes jeg i hvert fald. Det er en Model Y, den der hedder Long Range, og den har træk. Og så er der nok nogen allerede nu, der tænker, hvorfor er den købt du ikke en Performance? Det kan vi komme ind på lidt senere. Men jeg valgte at købe den i den her smukke røde farve, og det skal jeg også nok fortælle, hvorfor det lige pludselig den farve, fordi den var rasende dyr jo. Nå, men årsagen til, at jeg står her med en Tesla, der er cirka 10 dage gammel, det er egentlig, at jeg havde en dieselbil, som jeg faktisk var meget glad for, men jeg har haft den i 6 år, så den havde kørt 268.000 km. Og nu synes jeg, at så tiden den var kommet til at finde på noget andet. Og jeg orkede slet ikke processen med at skulle rundt og besøge alle mulige brugvognshandlere og købe en bil og snakke med en sælger og blive logget med ind i et lille, illelugtende salgslokale af en sælger i kortærmet skjorte med et meget grimt slips på. Og så sidder han der er super øh, interesseret i at sige, ja, men øh, kan vi ikke lige, og så skriver vi lige en slutseddel, og så har man nogle spørgsmål, og så skriver han, kan jeg han at jeg kan da skrive i slutsedlen, at, øh, at det går nok og alt muligt, og i øvrigt, så er der øh, så er der, så er der, så er der sgu ikke lige så meget garanti på og alt det der. Det orkede jeg slet ikke, og så kunne vi tilføje det her med at skulle af med sin gamle bil. Det havde jeg bare slet ikke lyst til at skulle igennem den proces. Nå, men jeg havde jo egentlig sagt, at det der med en elbil, det skulle jeg aldrig nogensinde have. Og jeg var faktisk uh, medlem af FDM, det har jeg egentlig været i, i mange år. Så kom det der blad, der hed Motor. Og det gik man og glæde sig til. Så når nu kom Motor, så kan man da lige få en, en, en halv time ude på det lille hus og sidde og læse, uh, hvad sker der i motorverdenen. Og der blev jeg simpelthen så irriteret dengang, kan jeg huske. Jeg tror, det er en to-tre år siden. Fordi jeg synes, hver gang jeg havde glædet mig til det her, så kom jeg ud, og så stod der kun om elbiler. Og jeg tænkte, der, der er sgu ikke nogen motor i de der elbiler, andet. måske en lille motor til, til, til den er jo også elektrisk. Så, så jeg opsagde mit medlemskab nærmest i de skab, Det gad jeg altså ikke. Og så har jeg været sur på elbiler lige siden. Nå, men når nu jeg havde sat i gang i processen med at kigge, så øh, for mig, der går jeg sådan nogle gange en lille smule analytisk til værks og kigger, hvad er mulighederne, og jeg stillede brugte biler op mod hinanden og nye biler mod hinanden, og jeg har en god kollega, som var meget insisterende på, at jeg skulle i hvert fald kigge på Tesla, og det var verdens vidunder. og han havde fanget mig en gang før, fordi jeg tror, det er to år siden, så talte han helt vildt rosende om de her Philips julelamper, han havde købt for jeg ved ikke, hvor mange tusind kroner til sit hus, øh, og det skulle jeg bare købe, så var det skide godt, og så fik jeg købt sådan nogle Philips det var da også rigtig lækkert. Nå, men det er en helt anden snak. Nå, jeg ved godt, der er mange, der tænker, det der med at valg bil, kan man ikke bare vælge den, der er billigst, eller den, der øh, koster mindst at eje, eller hvad ved jeg, fordi det er jo bare transportmiddel. Og jo, det er det jo sådan set også. Men nu er jeg en af dem, der er født i slutningen af 60'erne, faktisk i 1969, og jeg er vokset op i 70'erne. Og dengang, der var det at have en bil. For det første, så var det egentlig ikke værd, man sagde. Og når folk de så havde en bil, så gik de faktisk rigtig meget op i den, og de stod hjemme i indkørslen og passede og plejede den der bil hver weekend. Jeg kan huske, at vores nabo havde to Volvo Amazoner, som man gik og passede og plejede. Og øh, mine forældre, de havde, ikke, de havde ikke så mange penge, så de købte en Fiat 600, og det var altså sådan en lille bitte en. Øhm, det var en meget sød bil egentlig, men der sad fire mennesker inde i, og øh, mine forældre de sad på forsæderne, og min far han røg pibe, og min mor hun røg smøger, og når de var lukket, så var der sgu en lille smule trængt på, på bagsædet, den der Fiat 600, når vi skulle køre fra Låsby i Midtjylland og til Odense for at besøge min Farmor Nå, det var, en, øh, det var en sidehistorie. Se, øh, der var ikke noget internet i 70'erne. Det var der teknisk set, men der var ikke nogen, der brugte internet i hvert fald. Og der var heller ikke lige så mange, der havde en computer derhjemme. Så hvad i alverden lavede vi så? Jeg synes ikke, det var særlig sjovt at spille fodbold. Jeg tror, jeg har prøvet det uge. Men rigtig mange af os. Vi interesserede os for biler allerede fra en 8-10 års alder, når, og kendte alle bilmærker og modeller. Hvorfor gjorde vi det? Jo, vi havde sådan nogle bilkort her. Jeg kan lige prøve at vise dem en gang. Øh, hvor der var alverdens øh, forskellige bilmodeller, og så øh, stod der på de der kort, hvor mange cylinderer de havde, hvor mange hestekræfter, og øh, hvor stor motoren den var, og hvor meget de vejede. Og så delte man sådan nogle kort ud, og så sad man og spillede mod hinanden, og så den, der havde øh, forhånden, om, om man så kunne sige, valgte et kort og siger, men jeg tror sgu, nu, nu siger jeg, lægger jeg det her på bordet og siger, jeg har en, en 6 for Ford Granada her, og det var der jo ikke så mange, der kunne slå, for de fleste var jo 4-cylinderet. Bortset fra lige ham, der havde jokeren i spillet, som var en 12 cylinder Jaguar. Øh, og så sad han og grinede og sagde, at jeg har ja, 12 cylinder, og så vandt han det der sådan, stik. Vi vidste alt om bilmodeller, øh, og vi interesserede os rigtig meget for det, og vi gik også brændende og ønskede os, når nu vi fik kørekort, hvad for, nogle, øh, hvad for, en bil vi så skulle have. Det gik vi rigtig meget op i. Så derfor det har det fulgt mig i hvert fald altid. Jeg har aldrig mistet interessen for de her biler. Jeg synes det godt nok, det blev lidt kedeligt, da hele snakken den kom på elbiler. Nå, no, men som sagt, interessen for biler, den har fulgt mig i rigtig mange år. Derfor gjorde det det altså lidt svært, når man så skulle ud i markedet og købe en bil. Fordi jeg tænkte, jeg ville ikke have en brugt bil igen. Så langt var jeg nået. Jeg var simpelthen træt af en branche, som jeg synes har været råden lige siden slutningen af 70'erne, da den havde sin, eller begyndte at få sin storhedstid med øh, i bilbyen Silkeborg. Man vidste jo, at de her sælgere, de var <følge> fyldt op med løgn og gasset hinanden, og øh, når man kom ind og skulle købe en bil, så havde de sat prisen virkelig højt, og så fortalte de, ja, at det er fordi, det kun er en gammel dame, der har kørt i den, eller øh, alle mulige røverhistorier, som de nu havde, og man kunne i hvert fald ikke bruge prisen ned, fordi nej, og vi taber penge på den her bil, og øh, så vidste man også, at når man så skulle af med den bil, man havde, så var den absolut intet værd, og det var helt forfærdeligt. Nej, den model kan vi slet ikke sælge, og Geark kassen, den, købte øh, den køber og det duer slet ikke. Så, øh, så den er ingenting værd overhovedet. Nå, og så faldt man jo i den der fælde alligevel og fik købt den der bil, som en gammel dame havde ejet, selvom der måske var syv andre, der havde <laughs> ødelagt den der bil undervejs. Anyway, så kunne man 14 dage efter, så kunne man se, så var den der bil lige blevet vasket lidt, og så havde den fået til salgskilt i, og så var den meget dyrere end forhandler en nu havde købt den for. Og hvis man gik ind og spurgte på den, så var det sgu ikke noget gammelt lort mere. Så var det verdens bedste bil og verdens bedste gearkasse. Jeg synes, det var en røget branche, og det har det været lige siden. Den er bestemt ikke blevet bedre. Jeg ved godt, at der er nogle rigtig gode og professionelle både værksteder og øh, brugsvognsforhandlere imellem, og for den sags skyld også nyvognsforhandlere. Jeg synes bare, at jeg var blevet træt af det der, og jeg orkede som sagt slet ikke at skulle ud i det her marked og finde en bil og prutte med prisen, når jeg skulle af med min gamle bil. Så jeg tænkte, jeg vil have noget, hvor det er nemt. Jeg skal bruge et primært transportmiddel. Det må gerne være lækkert at køre i, øh, men jeg behøver ikke ikke have, at det skal være en, en racerbil. Det behøver heller ikke at være specielt øh, sjovt, og egentlig så var det, havde jeg også noget frem til, det var sgu ikke så vigtigt, om der var noget larm fra udstødning eller ej, fordi jeg har en anden lille bil, øh, som, øh, som klarer den opgave ganske udmærket. Så, så det var et primært transportmiddel. Så øh, gik jeg i gang med at, øh, at researche lidt på de her, og det var som sagt mega grænseoverskridende hvad for nogle biler var egentlig, synes jeg var pæne. Jeg kendte ikke rigtig markedet, men en som, som jeg må sige, den faldt jeg altså lidt over, den synes jeg skulle var pæn. Det var en uh, Skoda Enyaq, uh, kan jeg huske, og, ja, det kan jeg huske, det er et halvt år siden, så det var ikke, fordi det er så vildt. Nå, uh, men den uh, var i sådan en eller anden sportsudgave, og sådan en limegrøn farve, den synes jeg skulle så rigtig frisk ud. Jeg vidste ikke noget som helst om, om den der elmotor, der var der i, og hvordan det fungerede, og, og med udstyr og sådan men jeg synes, at, at at bilen den lignede ikke sådan, en, en hvordan elbiler ellers ser ud. Øh, så, så der var jeg sgu lidt lun på. Og så siger jeg til min kone, at vi var ude og køre alligevel, øh, om ikke vi skulle lige prøve at køre ind i en sådan -forretning og, øh, og se på sådan en. Så kom vi forbi sådan en skoleforretning, og vi fik stillet bilen, og det i sig selv var lidt grænseoverskridende at skulle gå ind og kigge på en eller Nå, og vi kommer ind, og allerede inden jeg øh, stort set var kommet halvvejs ind igennem butikken, så, så følte jeg bare sådan en, en stemning af, at, øh, at man var sgu ikke rigtig velkommen, og øh, der var godt nok en sælger i, i Korte Hermes Han var ikke specielt interesseret, øh, og, og nærmest en lidt øh, arrogant attitude, jeg synes det var fuldstændig unødvendigt. Jeg følte mig i hvert fald ikke, ikke velkommen. Jeg gad ikke engang kigge på bilen. Så jeg sagde til min kone, vi vender bare om, og så går vi igen. Fordi der, der tænkte jeg, det, det er sgu lidt af det, jeg gerne vil væk fra. Fast forward den lille smule, min kollega han pressede mig og fortalte øh, omkring hvordan hvor fantastisk det var at købe processen med, med sådan en Tesla, og det hele foregik via en app, og det synes jeg skulle var, var grænseoverskridende. Men øh, efter at have set 77.000 øh, forskellige YouTube-videoer, så besluttede jeg mig for, at øh, det ville jeg faktisk gerne prøve. Og så var det jo Købsprocessen, der gik i gang. Den vil jeg fortælle om lige om lidt. Men først, og det lovede jeg, så vil jeg fortælle om, eller vise eksempler på det her sådan glako, som man. Øh som man smører på forruden, så vandet det perler af. Der var som sagt ikke regnvejr sidste gang, hvor jeg lavede video. Men det har der været i mellemtiden, så jeg har lavet en lille video, den kommer jeg til at vise her. Så kan du se, hvordan det ser ud, når jeg starter fra 0 km t i et lyskryds, og så accelererer jeg stille og roligt. Ja, i chill -mode faktisk. Og så kan du se, når speedometeret passerer de 60, så begynder vandet at perle af. Jeg er jeg varmt anbefale. Man kan faktisk godt få noget, jeg tror jeg. Jeg kan ikke huske lige præcis, hvad modellen hedder af det her Glacow fra Soft 99. Så vandet det perler af allerede ved 45 km t timen, så, så måske lidt bedre til bykørsel. Prøv det. Det vil jeg varmt anbefale. Og ved I hvad? De har flere forskellige ting også. Så kan jeg lige prøve at vise. Hvis man kører motorcykel, så har de sådan en her formålet er det samme, den får vandet til at perle af men får vandet til at perle af visiret og den er sådan, øh, kan se at, at den er sådan buet her, så den passer super godt til visiret, jeg, jeg vil ikke anbefale at smøre det på mens man sidder med styrdjælpen på Tag lige hjælpen af og så, og så smør det på ikke? men den gør det samme, så er man fri for at sidde med handskerne der og lege vinduesvisker, og så har de en genial ting de påstår, at det kan sgu godt være det i marketing at, at det er opfundet til flyindustrien, sådan at når flyene de holder på landingsbanen så perler vandet af vinduerne, så så han kan se noget, når han skal øh, køre flyveren ud og, øh, og starte den. Og der har de sådan en lille sprayfætter her. Formålet med den det er, at du kan bruge den på spejlene. Øh, kender nok det her med, at man kører i, i sådan lidt, lidt regnvejr og blæst, og så blæser der vanddropper ind på spejlene, og så kan man sgu ikke rigtig se noget der. Den her, den får vandet til at perle af ved 0 km i timen. Det vil sige, at øh, vandet, det kan simpelthen ikke sætte sig fast. Man skal lige, det er en lille smule tricky at komme på, det er noget med, at du skal sætte sådan til rundt, fordi det må helst ikke komme på alle mulige andre steder, men der er sindssygt gode instruktioner inde på, på deres hjemmeside og deres YouTube-kanal. Og så sprøjter man det her på, og så øh, løber det lidt af og fordamper lidt, og så fungerer det altså super lækkert. Det kan jeg varmt anbefale, især... Huf, for satan, den tabte den her. Den her fætter, øh, den er heldigvis lavet af, af sådan noget blød plastik, så den gik ikke i stykker. Nå, no. men så har vi rykket indenfor i bilen, fordi at dem, der har set sådan en Tesla, eller for den sags skyld også hvilken som helst anden øh, elektrisk bil, de ved jo godt, at det hele det handler om det der sådan, infotainment-system, der er her i midten. Og nogle de kalder det en iPad med hjul på, og det er det vel egentlig også. Og, øh, her i kabinen, der er sgu ikke ret meget andet end den der store skærm i midten, og så skal man styre det hele, og det var bare helt lang tid, man fælder ud af, hvor man åbner handskerummet, men det kan lade sig gøre. Men ligesom bilen, den øh, er centreret omkring den her, sådan, og integreret med med mobiltelefonen fuldt ud, det kan jeg lige prøve at vise her en gang. Se der har man også et, et billede af bilen her. Og så kan man styre alt muligt og, og sætte blæseren til at køre om morgenen. Så hele købsprocessen. Den er jo også centreret omkring, at at det skal være nemt og sådan lidt, øh, lidt moderne, så øh, købsprocessen er egentlig designet, så man kan gøre, den, øh, gøre det via den der app. Det første, man skal gøre, hvis man har besluttet sig for, at, at man gerne vil købe sin Tesla, det er, at man skal egentlig downloade den der app og oprette en konto. Og så når man kommer derind, så kan man se, at man øh, har ikke noget som helst, og så kan man jo købe en, en bil der. Det synes jeg var lidt grænseoverskridende at skulle gøre det på en app. Det er måske fordi, jeg er old school fra 1969. Min kone, hun er fra 1979, så hun synes, at øh, alt hendes kontorarbejde, det foregår faktisk via mobiltelefonen, så hun havde da skulle nok købt øh, bilen via en app, hvis, øh, hvis det var hende. Men jeg tænkte, jeg vil godt gøre det fra min computerskærm, så kan jeg trods alt se lidt mere, så føler jeg, at jeg har lidt bedre kontrol over det, fordi det er jo ikke fordi, den koster gratis så længe. Det er jo relativt mange penge, man skal af med, så vil man godt sikre, at det bliver gjort ordentligt. Men allerede her, så starter det, og så øh, man får egentlig ikke så mange alle muligheder. Du kan vælge mellem, om det skal være en standard range, om det skal være en long range med baghjulstræk, om det skal være en long range med firehjulstræk, eller om det skal være en performance edition. Så kan du vælge, hvad en farve den skal være i, og så kan du vælge, hvad for nogle hjul du vil have på. Og ellers så er stort set alt muligt andet inkluderet, et aftalt træk og sådan noget. Det var det vist nok ikke tidligere. Så tror jeg, at man kan vælge noget med, om man skal have noget noget øh, automatisk, øh, hvor bilen den kan køre selv. Men det kan den, vist ikke i Danmark alligevel, så der er ingen grund til at give 30 eller 50.000 kroner for det. De her farver, det var, det var, egentlig nok nærmest det sværeste valg. Jeg havde besluttet mig for, at øh, det, der var vigtigst for mig, det var rækkevidden. det blev en long range med bagløstræk. Der står der en, at den kan klare 600 km. Det tror jeg nok ikke på, at den kan. Men det stod der. Det var i hvert fald den, der stod til flest kilometer. Og jeg havde egentlig besluttet mig for i starten, at jeg ville sgu ikke have en hvid Tesla. Fordi det er ikke fordi, at den hvide farve er grim. Den er faktisk mega flot til bilen. Jeg synes bare, der er så mange hvide Tesla. teslas altså. jeg tænkte jeg vil ikke være en af dem og så havde jeg først tænkt på at jeg ved om jeg skulle prøve at, at bare købe en hvid og så wrap den ind i noget folie og så kan jeg få hvilken som helst farve jeg gerne vil og så tog vi hen i øh, i tesla butikken og der, der var jeg en lille smule skeptisk, fordi så tænkte jeg, lige snart jeg træder ind i døren, så kommer der sådan en sulten sælger i i kjorte med et uh, mega grimt slips til, uh, som jo øvrigt slet ikke passer sammen. Og så ville han gerne have mig med ind i, i baglokalet og skrive under på en eller andet slutsted. Men vi kørte derover og uh, gik ind i butikken, og, og der kom ikke nogen sælger i i kjorte. Der var nogle uh, venlige unge mennesker derinde, uh, der sagde velkommen til, og, uh, og mere var det ikke. Så gik vi rundt derinde, så stod der sådan en model I den her røde farve, jeg synes, den så sindssygt flot ud. Øh, og så glemte jeg alt om, at, øh, at den skulle have, have folie på. Nå, men vi kiggede lidt på den her bil, prøvede at sætte os ind i den, og det var sgu egentlig meget godt. Øh, og stadigvæk lidt med den her frygt for, at nu kommer der sådan en sulten sælger, og, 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 og virkelig skal give den gas af Det gjorde der ikke. Men de unge mennesker spilede, og der var øjenskontakt, der da vi så sagde, øh, tak for kigget. Øh, når man har I nogle spørgsmål, så, øh, så er I altid velkommen. Jeg tror, jeg havde et par spørgsmål, og, og den unge mand han svaret på de der spørgsmål uden at sige, at vi skulle skrive en Det var fantastisk. Det var en torsdag. Så kørte vi hjem, og øh, så siger min kone til mig, øh, vi skal skulle ud og prøve sådan en bil, skal vi ikke? Og der, og der gik jeg så helt i baglås nærmest, fordi jeg ved godt, hvis man går til en bilforhandler og siger, at man vil prøve en bil, så tænker han, at oh, den er sgu næsten hjemme, den der. Du, nu skriver de snart på en Så, så lidt med den frygt, øh, så tænkte jeg, ah okay. Hvordan var det så med at få bestilt en prøvetur? Jo, så skulle man igen have fat i den der app på sin telefon. Og så kunne man gå ind der, og vi sad om torsdagen, og så kunne vi booke en prøvetur til allerede næste dag. Og igennem den her app vælge bare for et, et udstillingslokale. For os der var det i kø, Og så skulle man uploade en kopi af sit kørekort, fordi så har de jo det til, når man skulle ud i bilen. Og det gjorde jeg, det var fint. Så kørte vi derned til den tid, der var aftalt. Der stod nogle mennesker inde i butikken der igen, søde og venlige, og sagde, hej, jeg hedder Leif, jeg har booket en prøvetur, ja, men nu skal du bare se, den står klar til at være ude. Har du prøvet at køre sådan ellers før? Nej, det havde jeg ikke, og han forklarede mig lidt om, hvordan jeg skulle styre den og få sat den i, i, i bakgear og alt muligt, og det, det var fint. Igen her, der var der ikke noget pres. Vi kørte en tur i den her bil, og synes egentlig, at den var rigtig lækker at køre i også selvom vi ikke prøvede alle de der mega avancerede ting det var en, en, en fed oplevelse og, og vi følte ikke noget pres fra, fra nogle sælgere og, og det var faktisk der jeg begyndte at blive positiv Nå, så kommer vi tilbage igen og stadigvæk lidt med den der i, i baghovedet med, at nu ville han sgu nok godt have sluttede, jeg gik hen og afleverede at nøglen, det gjorde jeg ikke, det var sådan en plastikkort Så jeg sagde, tak for turen, Nå, om jeg havde nogle spørgsmål jeg tror igen jeg havde et par spørgsmål og han svarede på dem så sagde vi tak for i dag, og så kørte vi hjem og der var slet ikke noget pres. Det var så fedt. Så vi kom hjem med en positiv oplevelse. Jo, en af de spørgsmål, jeg havde til nogen andre, ind, det var omkring, hvordan fungerede processen i forhold til, hvis jeg havde en indbytningsbil, som jeg godt ville af med. Øh, og det forklarede han mig. Det var super nemt. Det går ind på øh, Teslas side. Og så siger man, at jeg har en indbytningsbil, så skal man udfylde lidt information omkring den nummerplade kilometerstand, og kilometerstand. Øh, om den er velholdt eller om den er totalt smadret, øh, og øh, så kommer der et eller andet estimat. Og der gik, jeg tror under 24 timer, så kom der et estimat af, hvad de kunne finde på at give for min gamle bil. Og det tænkte jeg, det var virkelig fantastisk det her, fordi jeg orkede som sagt slet ikke det her med at skulle ind og starke med en sælger, som skulle sige, at min bil den var ikke fem potter værd, fordi at den var i en eller anden grim farve, og gearkassen den var, den var skruet sammen forkert, eller hvad ved jeg. Nå, så var jeg en lille smule betænkelig ved det her, det var en af de ting, jeg spurgte nogle mand øh, om inde i, i butikken. Jamen hvad så? Altså, der står det et estimat. Øh, hvornår ved man så, at, at, det er et konkret bud? Jamen, det ved man, når du har lagt en ordre. Så tænker jeg, hold da kæft, mand. Øh, så jeg skal bestille en bil til, hvad, 370.000 kroner, og komme mig til det, øh, inden jeg ved, hvad jeg kan få for min gamle. to Det var jeg sgu sådan en lille smule skeptisk over. Men så forklarede han mig, at det var der slet ingen grund til at være, fordi at når nu at hele bestillingen af en tester, det foregår via computeren eller via en app, så bliver det betragtet som online-salg, og det vil sige, at så har jeg 14 dages returret til at komme ud af den her aftale. Så hvis det foregår inden jeg får leveret bilen, så det eneste, der går tabt, det er 2.000 kroner i depositum, som man betaler, når man lægger ordren. Og han forklarede mig, at hvis man har taget bilen i brug, så kan man faktisk også komme ud aftalen igen, men så bliver der regnet lidt på, hvor mange kilometer har man kørt den her bil osv. Men det var ikke det. Jeg var bare interesseret i at få et nogenlunde bindende bud, inden jeg betalte penge for den her nye bil. Så jeg fulgte processen og lagde en ordre, og så skal, inden når man laver bestilling, så skal man vælge imellem om. Uh, om man vil have den finansieret hos Tesla, eller om man selv har tænkt sig at betale bilen. Og uh, jeg har ikke brug for at få den finansieret hos Tesla, så jeg siger, at vi betaler bare bilen, uh, og så kører det. Over processen, den var super nem. Uh, det var sgu, uh, lige så nemt som at bestille en uh, Blu-ray-film på nettet. Nå, beløbet det var bare lidt anderledes, selvfølgelig, som man kom sig til. I øvrigt så sagde sælgeren inde i butikken til mig, at uh, jeg kunne godt, hvis jeg havde vildt travlt med at få bilen, så kunne jeg uh, få den med det samme, for der var nogle lagerbiler, uh, rundt omkring i Danmark. Og så tænkte jeg, nej, jeg kunne sgu godt lide tanken med at øh, øh, bestille en bil, og så øh, at de sætter den i gang ned på fabrikken. Øh, og der fortalte han mig også, at en af de ting, jeg havde været lidt lurende ved ved, øh, ved Tesla'en her, det var, at jeg havde hørt, at, at de blev bygget på en fabrik over i Kina. Og jeg tænkte, jeg skal sgu ikke have noget fra, fra Kina, der er ikke specielt interesseret i. Så, men så forklarer han mig, at, øh, at øh, de her øh, modeller, øh, og især når den skal være i den her øh, røde farve som her, så er de faktisk bygget på en, en forholdsvis øh, ny Tesla. Fabrik i Berlin. Og tænkte, at tyskerne, de kan altså det der. De kan skulle få, få tingene samlet, så det virker lidt bedre. Ikke? Så det var jeg rimelig tryg ved. Og så siger jeg, hvad, hvad, tænker du, altså, leveringstiden er? Fordi jeg, jeg kan se ind i appen, at der ser ud som om, at der er en uge eller 14 dages leveringstid. Og så siger han, ja, jamen, det plejer at holde udmærket. Jeg tænkte, hold da op, mand. der er nogen andre, når de er ude og købe en bil, så skal de nærmest stå i kø i et halvt eller år for at få leveret den her bil. Nå, jeg bestilte bilen, der gik jeg tror, 24 timer. Umiddelbart efter, så fik jeg nogle sms'er fra hej og til, tak, fordi du har bestilt en bil hos Tesla og alt det der. Og så ind i appen, så kunne jeg se, at nu havde den fået en leveringsdato på, og det var tror jeg, øh, knap 14 dage ude i fremtiden, og den havde fået et øh, vindnummer. Og så kunne jeg ringe til mit forsikringsselskab og sige, jeg har købt en ny bil, vi skal have en forsikring på den. Og så kunne de regne sig frem til, hvad sådan en ville koste, og øh, jeg skulle være sikker på, at når jeg hentede bilen øh, hos Tesla, at der så var fuld kaskoforsikring og alt muligt på, eller hvis der var der, der bilen, eller der, der blev lidt ked af alle, hvis der kun var ansvarsforsikring på. Allerede så langt ind i processen, så synes jeg, at det her, det var lige præcis det, jeg havde ønsket mig. Jeg havde ønsket mig, at, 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 at det var nemt, at der ikke var en eller anden øh, usmagelig sælger, som skulle presse mig til et eller andet, som, øh, som jeg egentlig ikke var interesseret i, at, at have i hele den her dialog. Det, det gad jeg ikke. Det med indbygningsbilen, det var så nemt. Det kan godt være... At, øh, jeg synes egentlig, at jeg fik et færre bud øh, på, på bilen, øh, og det kan godt være, at jeg kunne have fået 5.000 eller 10.000 kroner mere, hvis jeg havde solgt den øh, privat eller kørt ind til en forhandler. Men det, det gad jeg slet ikke. Det, øh, det var lige meget med de 5.000-10.000 kroner mere. Bare det, at jeg kunne slippe fra hele den der proces det var fantastisk. Så kom der en leveringsdato på, og så kom der øh, også en øh, ikke kun et estimat af min øh, brugte bil, men faktisk et øh, et øh, tilbud, og der stod at det tilbud det var gældende i 30 dage, tror jeg nok øh, at det var. Og øh, det tænkte jeg, at det er fint. Øh, det passede med det estimat der var kommet, så gik jeg og bare glædede mig til. At skulle have den her bil. og nogle gange så blev jeg ringet op af, venlige personale fra Tesla, og siger, at hej, og du har bestilt en bil, og det er vi glade for. Du må endelig bare sige til, hvis du har spørgsmål. Og jeg havde ikke nogen spørgsmål, så jeg sagde, tak for opringningen. Det kan du en dejlig dag. Jeg fik også sms'er, og det var super fedt at føle, at man var velkommen, uden at der på noget tidspunkt var pres på. Jeg vidste jo godt allerede, hvad jeg ville have, så jeg havde ikke brug for nogen til at fortælle mig, hvad jeg ville have. Og så kommer den her sindsæt, leveringstid, og der på morgenen, og morgenen der, hvor jeg skulle hente bilen, så kom der også en sms, og jeg blev også ringet op. I dag er leveringsdag, og helt fantastisk og alt muligt. Og jeg kørte hen, med, og der stod i, beskedet beskeden her, at så skulle du tage din, din indbygningsbil med, og have de der to nøgler med, du har skrevet, der er, at du skal have vinterhjulene med og alt det. Så det gjorde jeg, jeg kørte derhen. Der stod en ung mand klar, og egentlig vidste, hvad det var, jeg skulle, da jeg kom. Og han siger, når man giv mig lige nøglerne til din indbygningsbil, der er. jeg skal lige ud og kontrollere, at det er, som du siger, med kilometer og still og alt det her. Og han gik i 5-7 minutter, så kom han tilbage og siger, det er fint, lad os gå ud og kigge på din nye bil. Og så gik vi udenfor, og så stod øh, den her dejlige bil der udenfor Og øh, han var super venlig, og han ville gerne fortælle mig alt om, hvordan jeg skulle køre i den her bil. Øh, og jeg tænkte, det, det, det er super fedt. Og især hvis, øh, hvis der skulle komme en øh, hen, som ikke har noget kørekort, og aldrig har prøvet at køre i en bil, så er det godt at få sådan en instruktion, men det er måske ikke så godt alligevel, hvis det ikke har noget kørekort. Nå, jeg tænkte, lad os nu bare få det her overstået, fordi jeg vil godt ud køre bilen. Jeg ved godt, hvordan man, øh, hvordan man drejer på den der og, og trykker på nogle pedaler eller noget. Det kan jeg sgu nok sgu godt finde ud af. Det var super nemt. Han forklarede mig, hvordan jeg skulle. Øh, så skulle jeg lige åbne appen på min telefon fordi nu skulle jeg overtage bilen. I den bilverden, jeg kender ellers, når jeg bil, så er der alle mulige papirer, man skal skrive på og, og sådan noget, så får man sådan en fed kontrakt med, med kaffeplader på og alt muligt. Men jeg skulle tage min app op, og så skulle jeg lige godkende, at det var den her nummerplade og så kommer der sådan med noget konfetti frem på appen, til lykke med din nye Tesla, værsgo, og <laughs> køre ud og spise en soft ice eller, eller hvad der nu er. og det tror jeg sgu ikke, der stod. Og så var jeg ejer af en Tesla, og min mobiltelefon den var parret med bilen, der fulgte nogle nøglekort med. Dem stak jeg ned i lommen. Jeg øh, tænkte, det kan da være, man får brug for dem en gang, så det er måske meget godt at have med. Men alt det var på mobiltelefonen. Og da jeg kørte hjem fra forhandleren eller fra testet, så sad jeg virkelig og glædede mig over hele den her proces, for det var lige præcis det, jeg havde været ude efter. Det var, at det skulle være nemt. Jeg havde ikke brug for en sælger til at hverken rådgive mig eller forsøge at bestemme, hvad jeg skulle. Det ville jeg gerne selv finde ud af. Øh, og jeg gad ikke det der med bøvlet med den brugte bil. Øhm, nu har jeg haft bilen i 10-12 dage indtil videre, og jeg er super glad for mit valg. Der er mange, der spørger mig, Jamen, hvorfor har du ikke øh, taget alle mulige andre modeller? Og der er nogen, der er meget bedre end Tesla, og så er der den der Skoda Enyaq, og så er der en Nissan, og så er der en Ford Mustang Mach E, og alle mulige forskellige øh, har også nogle elbiler. Men årsagen til, at jeg har valgt den her bil, og det prøvede jeg på at, at forklare, det er, det kan sgu godt være, at det ikke er den bedste bil på markedet. Det kan godt være, at det ikke er den flotteste, og det kan godt være, at den ser lidt sparsom ud her i. Men de andre mærker her, de, de kommer jo med en lang historik, og det kan at de også er bedre til at lave biler og juleophæng og alt muligt skidt og lort. Men så er man stadigvæk inde i det samme game, og de kommer med det her mindset, nu skal vi have nogen ind i folden, og så skal vi have solgt noget til dem, og så skal de til service, og hvis de skal have opdateret noget software, så skal de bestille tid på værkstedet, så skal de komme ind, og så kan vi vaske vores fingre, og så kan vi trykke på skærmen, og så opdaterer vi dem. Men i Teslan her, der er, den opdaterer øh, automatisk, hvis der kommer ny software, og øh, kommunikationen med dem er elektronisk, det synes jeg er fantastisk. Så det var, for mig var det hele købsprocessen, øh, som var det allervigtigste. Det var ikke så meget med økonomi, det var slet ikke noget med politik, fordi jeg ville jo egentlig ikke have en elbil, så jeg var ikke drevet af, at nu skulle jeg til at være miljørigtig og alt muligt. Så det var ikke økonomi. Det var ikke politik, og det var ikke miljø. Nu synes jeg så, at det er lidt ærgerligt, fordi nu kommer der alle mulige kommentarer om, at, øh, at det så jeg lidt på min YouTube-kanal. Hvis du køber en Tesla, så støtter du Putin, eller øh, så bliver Trump glad, eller et eller andet. Personligt, jeg er skide glad med politik. Jeg interesserer mig ikke for det overhovedet. Øh, så synes jeg, det er lidt ærgerligt, at der er gået lidt geopolitik i det der med biler, men sådan er det jo. Jeg er glad for min Tesla. Og jeg håber, at du uh, synes, det er sjovt at kigge med på de her videoer. Hvis du gør, så vil jeg blive mega glad, hvis du gider at trykke like nede i bunden af videoen. Altså, hvis du kan lide videoen. Og hvis du gerne vil se mere af det, jeg laver, så kan du også trykke på den, der hedder subscribe eller abonner, tror jeg, den hedder på dansk. Jamen jeg vil jeg blive rigtig glad for jeg synes det er mega sjovt at lave de her videoer. Jeg har nogle øh, nogle kommende videoer på tegnepræd, blandt andet en omkring hvad skal man vælge? Skal man vælge coding, vox eller vinyl wrap eller det der sådan så PPF, altså paint protection film. Jeg har faktisk også en video på vej der handler om kasser nogle elbiler her. Blive hacket, og øh, det ved jeg en lille smule om, fordi jeg arbejder med øh, cybersikkerhed eller it-sikkerhed til hverdagen. Så der vil vi prøve at gå lidt igennem nogle af de her scenarier, og øh, hvordan at, at sådan en elbil rent faktisk kan blive hacket. Og hvis du har andre idéer til, til nogle ting, der kunne være sjovt at gennemgå, set fra en helt almindelig brugers øh, synspunkt må du meget gerne skrive det nede i, i kommentarfeltet dernede. Jeg tænker, at øh, jeg vil fortsætte med at lave de her videoer, for jeg synes som sagt, det er mega sjovt. Men jeg kommer ikke til at være den tekniske ekspert, der gennemgår hele brugerinterface for dig her, eller øh, fortæller, hvor mange liter, der er i bagagerummet. Øh, det har jeg ikke rigtig nogen interesse i det, jeg har heller ikke øh, teknisk nok forstand på til at kunne være rådgiver omkring det. Så mine videoer, det bliver fra en helt almindelig, Vores øh, synspunkt. Det kunne også være noget med, øh, nu viste jeg i en min, af mine første video her omkring, hvordan man behandler lakken. Det kunne vi godt prøve at gå lidt mere i, i dybden med. Eller det kan være, øh, når man skal ud og køre en længere tur, øh, hvordan fungerer det, både i Danmark og i udlandet. Men lad os nu se. Det var den her video. Tusind tak, fordi du har kigget med. Jeg håber, du kigger med næste gang. Ha' det godt, ikke?